Så i dag der er mig og Frida taget til Svendborg, fordi at vi har dimension i dag, og jeg har ikke en kjole, og Frida, jeg mangler clip-flops. Og vi er endt med at have købt slik i stedet for det, vi faktisk skulle finde, så det er jo super dejligt. Anyways, follow along the rest of this day. Yes. Frida Missen og Mathilde Missen har fundet noget. Well, down to the toilets. Det er sådan en. Hvordan var det? Det er Elsa. No. Okay. Så skal du lige høre. Nej. Kom. Nej, Mathilde. Jeg skulle ikke fundet noget. Hverken sko eller en kjole. Så vi er virkelig på den. Så nu er planen, at vi har tænkt os at tage bussen hjem til vores hjemtown her. Og så går vi i en skobutik der og en tøjbutik der. Og hvis vi ikke finder noget, så er vi på skideland. Okay. Lige nu tager vi lige et stop her i Kvickly. Lille fun fact, vidste godt, at Kvickly det er kun for dem, der er rigtig kvikke. Nej. Frida, synes ikke, min joke var sjov. Nej. Okay, det er den mest platte nogensinde. Vi har ramt lidt forfriskninger her. Nej, Frida hun ragebaiter nu. Der var høren, der er sådan her, ja, det var over i skab 3, og der kostede det 18 kroner for en Red Bull og sådan noget. Men anyways, nu er vi på vej over til bussen. Yes. Og så skal vi til Long Island. Vi står på busstoppestedet lige nu, og den er forsinket 18 minutter. 18? Det er godt 8 minutter. Vi skal i skole. What the fuck? Vi har ikke tid til det her. Vi er allerede tidspresset nok i forvejen. Det er Fridas tænkemål. Jeg var lige bange for det vores bus. Ja, det var det ikke. Mig fordi vi har taget en fejlbus før. Vi skal ikke tage den i. Hvor vi tog den en helt anden sted hen. Ja. Til Nyborg. Ja! Ja! Nu er vi endelig på vej hjem. Ja. Så nu er mig med til lidt on our way. Vi ligger lånt i svinget. 10 hours later. Der er ikke nogen sko, eller noget del, eller kjole. Sådan vitterligt, altså der er intet, og lige nu der er planen vitterligt næsten bare, at jeg skal have en sort nederdel på, og I'm about to kill myself. Ja. Så ja, det er ikke så godt, og Frida hun har heller ikke nogen sko. Yay. Men anyways, vi sender en update, når det er, vi kommer til dimensionen. Ja. Og så ser I, om vi har fundet ud af noget som helst. Vi er kommet nu. Okay, vloggen. Det hele worked out. Just yet. Så. For helvede! Sådan der! Okay, kom så. Vi tager over. Kom, hvor er det fra? Design faktisk lige. Ja! Josef! Hvor er det fra? Ja! Kom, Shein. H&M. Og alle mine smykker også Shein. Nu tid til bedste! Come here to an after party. Så shots! Og der er lidt shots til Miki her også. Nej.
Simon!